Hvilke parti vil I stemme på til det kommende folketingsvalg? Det tror jeg ikke, vi alle sammen er enige i, så det, jeg tror ikke, at det er tør at sige. Jeg har ikke lyst til at ytre min... Jeg ytrer ikke lige, som Pau vil sige. Okay, så har jeg... Når jeg trækker et spørgsmål op, Malte, hvorfor sidder du med brædder foran... Det spørger jeg altså om. Hvorfor valgte I tømmerfaget? Jamen, jeg valgte det, fordi jeg har altid sagt, at jeg gerne vil være tømmer. Og fordi jeg egentlig ikke rigtig magtede skolen mere. Det var sgu røget sygt. Jeg tror allerede, jeg fandt ud af at arbejde med træ i anden klasse, da jeg havde sløjt. Da jeg lavede det svære, så vidste jeg bare, det var bare noget af det. Eller rollespil. Ja, rollespil. Holder I nogle fede fester hos LBT? Selvfølgelig kommer. Ja, det er vel mig, der skal svare på den, når det gælder. Ja. Ej, det er vel alt sammen, ikke? Jo. Det er vel okay. Men, vi har nogle fede fester, der er nok noget, vi ikke lige kan nævne, fordi... Så jeg føler allerede, det er en fest, når vi går rundt på taget. Hvordan er jargonen på arbejdet? Er snakken hård? Ej, det kan vel godt være lidt hård en gang imellem. Vi kan godt drille hinanden en del, men vi er også gode til at... Nogle gange kan det godt være hårdt, så svarer man lidt svendt igen og sådan, men der synes jeg, det er meget rart, at når man er også lærling, men jeg synes, vi har det også med at holde sammen, altså sådan, at man, hvis den ene lærling så lige hører, om han er ved at blive høvlet ned af den ene svend, så bakker han lige op, og så... Ja, eller hjælper svenden og høvler lærlingen. Ja, altså. Hvorfor valgte I en erhvervsuddannelse frem for en gymnasiel uddannelse? Altså, jeg valgte den på grund af anden klasse, og jeg gad sgu heller ikke skolen mere. Det var lidt for hårdt. Jeg vil nok blive en skoletræt og sådan noget, og så synes jeg, jeg var for klog til det gymnasie der. Det er sgu for useriøst. Vil du trække ind for en gang? Nej, jeg skal ikke trække. Nå. Er det fedt at få elevløn frem for SU? Ja. Ja, det er bestemt. Altså, især når vi kommer længere hen, ikke? Hvis de har lidt løn og sådan noget, så er det selvfølgelig mere spændende end SU der. Når du får elevløn, så er du fri for ligesom at gå og have et arbejde i fritiden. Du kan komme hjem og så gøre, hvad du vil. Og... Så tjener du dine penge. Man kan også tænke på, at vi betaler jo folk til SU, jo. Det betyder også skat. Vi giver dem jo lønnen. Hvad er jeres fremtidsplaner? Ja. Måske åbne sit eget firma også. Det kunne da også være spændende. Ja. Bliv en lige så velhavende mand som, som vores mester jo. Overgå ham lidt måske. Pjatter og joker I meget sammen med jeres kollegaer? Ja, det må vi nok sige, vi gør. Ja. Men selvfølgelig passer vi vores arbejde, jo. Det er jo en tvivl om. Altså, ja. Man selvfølgelig ikke kan finde ud af, at skære lige, fordi man griner så meget. Det er jo sådan, det er jo. Er der damer i at være tømmerlærling? Ja, for satan. Det er jo Tinderkongen, det her jo. Tinderkongen? Ja. Jeg tror, jeg er oppe på de... Sidst jeg kiggede på min Tinder, der var det 1500 matches. Ja, det er jo vildt nok. Ej, det ved jeg ikke. Det er vel fint nok. Jeg klager ikke. Jeg skal passe på, hvad vi siger. Det kan være, min mor siger det. Laver du sort arbejde hver weekend? Det... Pas. Ej, det har jeg ikke lyst til at svare på. Nej. Det findes ikke. Det tror jeg ikke. Nej. Ja, dig. Du tager bare en. Ja, det skal jeg snart tage en. Er det fedt at have en ung mester? Ja, det er det. Det må jeg sige. Det er, når folk spørger mig, så nu er det ikke bare for lige at få lidt ekstra i løn. men når folk spørger mig, så siger jeg generelt, at jeg har en ung mester, og det er fedt. Han er også med til fis og ballade op på arbejdspladsen og sådan noget. Holder humøret oppe og... Er det klart en bonus? Ja. Det er ikke sådan en gammel røvhul. Hvordan kom I lære hos LBT? Jeg startede faktisk i praktik ved ham for 3 år siden. Jamen, altså, og fortrudt det lige siden, men sådan er det. Jeg spiller fodbold med mester, så... Det er jo allerede det, jeg startede med. Han plagede mig mange gange om, at jeg kom ud til ham, jo, fordi han vidste, at jeg var dygtig. Så. Jeg startede her på grund af en opsigelse hos min gamle firma, som har lavet penge, og så tog jeg det første valg, der kom, og det var så Lasse. Hvad vil I sige til dem, der overvejer at blive tømmerlærlingen? Jeg synes, de bare skal gøre det. Kom ud, gør noget. Ja, eventuelt, som Pau siger, prøv at starte med en praktikplads for at se, om det er noget. Kontakt din lokale tømrer og så spørge, om han ikke kunne bruge dig eventuelt i sommerferien en uge eller sådan noget. Så kan du se, at du er vild med det, og så bare give en gas, og så start op. Synes jeg heller ikke, altså hvis man får nedtur på det, synes jeg ikke, man skal give op, fordi det er et spændende fag. Og det er sgu ikke altid nemt, men man skal bare prøve det, det er helt sikkert. Så skal du nok komme langt med det.